Pølse med brød kan være mange ting. Her der laver vi den med sønderjysk kålpølse, chili. Vi har et stykke brød. Det kan være hvad som helst for noget brød, du nu har stående. Og det må faktisk også gerne være daggammelt, fordi at det skal blive ristet på panden. Jeg har her mit lidt bacon. Jeg tager en hel chili. Skærer jeg lige et snit i den. Det gør jeg, fordi hvis man lægger en hel chili på, så vil det lige pludselig eksplodere. Og hvis man får en af de her kerner i øjet, som er inde i, at det er knap så dejligt. Skærer dem lige igennem, fordi jeg kunne godt tænke mig her med den her pølse her, at det bliver rigtig sprødt. Og jeg tilsætter en lille stengel rosmarin igen for at give en masse dejlig smag ned til vores ting. Sådan jævnlig vende pølserne, sådan, så de bliver rigtig dejligt sprøde. Til den her ret kan du selvfølgelig bruge den pølse, du allerbedst kan lide. Der er ingen begrænsning over det. Det er kun et spørgsmål om, hvor meget pølse man kan spise. Brødet, det ligger jeg ned med her. Det kommer til at suge lidt. Vi giver lige lidt peber. Der skal jo naturligvis ikke noget salt til, i og med at vi har rigeligt salt i vores bacon og pølse. Jeg kan godt lide, at vi anretter tingene, i stedet for bare at stille panden ind på bordet. Det bliver lidt festligere. Her bruger jeg lidt af økologisk ketchup. Rigtig, rigtig mange mennesker tror, at kokke ikke spiser ketchup. Det er fandme løgn. Vi har lidt dijon til dem. En cornichon. Hakket rødløg. Og så har vi vores ven, her rucola. Altså, der var på et tidspunkt, hvor det simpelthen blev misbrugt og var overalt. Rucola har jo den her meget peberet smag og er rigtig god kontrast til alt det fede, vi har herovre. Du kunne også rive til denne ret med peberrod. Så absolut også være rigtig godt. Der skal også grøntsager til. Den her video er lavet ud i et. Og lige nu har vi brugt 5 minutter. Det har vi ikke engang. Altså, vi har ikke engang brugt 5 minutter. Og vi er færdige. Tager vores brød her, som er ristet og sprødt. Vores bacon. Har du været ude og buller hele natten. Og lillemor lige laver sådan en pølsemad til dig. Så hun ikke er sur på dig. Så er der fandme fest. Prøv lige at se der. Og den ser der noget mere indbydende ud, end du skulle bakke en eller anden dødsyg burger op, som er kørt 20 minutter igennem byen på en dødsyg scooter. Her der er mad for under 20 kroner her, lavet på 5 minutter. Velbekomme.